Hej. I dag skal vi se på mit indkøb fra IKEA. Det ser ud til, at en medarbejder har pillet en masse pærer ned, og så puttet dem i poser og sat dem til salg til 25 kroner stykket. Og det var nok med udgangspunkt i, at sådan nogle pærer, de koster en femmer i IKEA eller sådan noget lignende, og så skal der jo være lidt rabat og så videre. Men blandt de her pærer, så er der altså også en hel del trådfri pærer, som går til noget højere pris, altså... Ja, sidst jeg tjekkede, var 59 kroner for den billigste, men så steg alting ved IKEA, så det er nok endnu mere. Så jeg vil se at pakke de her lootboxes, er det ikke det, de unge kalder det, bortset fra her de transparente, så jeg havde en god idé om, hvad det var. Så vi skal se, hvad jeg vinder i hver af de her pakker her, se hvad der er gode ting og sager. Så lad os bare tage det stille og roligt her. Så her ser vi sådan en typisk en her. Vi skal lige se, hvad der er af koder og ting og sager her. Og der er ikke noget. Så det her, det var nok en til en femmer. Okay. Og man lærer jo nok dem at kende. Men nej, faktisk så er det her to forskellige typer. Man kunne godt tro, de var ens. Men det her, det er en dæmpbar pære. Så den er interessant nok sammen med en lysdæmper. Så den putter vi lige lidt til siden herovre. Til dem, der er dæmpbare. Okay. Sådan, men... Og den her, man skulle næsten tro, det var øvet, men det er det ikke. Det her, det er den allerbedste. Så det er en dæmpbar med trådfri, ikke også? Så det er, når den har de der små ikoner der, sådan lidt et wireless ikon, så er det en trådfri. Så det var altså lige, hvad der før var til 59, men endnu mere nu. Så den ryger helt til siden. Ja, skal vi... Nu må vi se. Vi får jo lidt mere plads bagefter, når jeg er noget længere. Så har vi sådan en, det er vist noget. En gammel skød en. Der står ingenting på den, så over der til ting, der ikke er noget værd. Og så det var en af dem, der var dæmpbare. Dem her, dem kan jeg ikke lige regne ud, hvad de kan, om de er dæmpbare eller ej. De ser da i hvert fald meget interessant ud. Så det er lige lidt specielle. Dem putter vi ind i midten her. Så må jeg finde ud af, om de er dæmpbare eller ej. De ser da i hvert fald interessant ud. Og en dæmpbar der. Og en trådfri. Så for vores 25 kroner er vi allerede 3 trådfri. Hold da kæft, mand. 4. Det er jo en guldgruppe, det her. Og hvad med den her? Det er ikke lige... Jo, nej, jo, det er en dæmpbar. Så må vi lige se, hvor mange dæmpbar jeg får. Fordi at det kunne godt være, at jeg har et sted i min opgang, hvor at der er... Det er sgu en trådfri, den her. Jeg har et sted i min opgang, hvor at der er 7 dæmpbare pærer på samme... Hvad skal vi kalde dem? Gruppe. Og det vil være lidt smartere. Måske for ikke at få alt for mange trådfri enheder, så kører de 7... som traditionelle dæmpbare pærer. Og her er en nitte. Så der var faktisk hele 5. Og det er jo også fordi, jeg skal bruge de chips, der er inde i trådfri modulerne der. Så det var jo noget af en høst, den der. Det allerbilligste, jeg har været ude for at få chipsene til original fra IKEA, det er til 35, men her er det så, har jeg så fået 5 for 25. Så vi kører bare videre. Det var en... Lad os se, hvis jeg kan komme op i 7 af dem her, så er jeg faktisk også en glad mand. Jamen, der er faktisk lidt af hvert fra IKEA her. Den ser bare dum ud, den her. Over med den. Det her tror jeg så... Nej, det er sgu også en dæmpbar. Så dem der, som de troede gik til en femmer, det er altså den der lille bunke derovre. Og her var en trådfri mere. Vi skal se, hvor mange vi vinder i den her pulje her. Og en dæmpbar. Her er lige nogle stykker her. En dæmpbar mere. Det ser sgu godt ud. Jeg tror, vi når i mål med at finde 7 dæmpbare spots. Og den var også dæmpbar. Skal man lige sørge for, at det er ens. Fordi at IKEA, de har lavet så mange forskellige undervejs.
Den der, den kan jeg huske. Den er i hvert fald... Den her er jeg sikker på, er en helt dum pære. Så jeg får en hel del pære til over, så hvis du skal bruge en dum pære, ja, det ved jeg ikke, eller 10, så kan det, du kan selvfølgelig lige skrive til mig. Og så en trådfri mere. Indtil videre 3 trådfri i den her. Den ser det. Man skulle også tro, den kunne noget, den her. Ikke godt, den ser så... Ah, der, jo, det er en trådfri. Ja. Skal vi lige se det igen ordentligt på kameraet? Der, sådan. Og... Også en trådfri. Hold da kæft, mand. Det er godt nok jackpot og en dæmpbar. Og hvad med den der? Det er vist en dum, den her. Nej, det er også en dæmpbar. Det kører sgu. Så her var der også 5 i. For 25. Det er satme godt. Lad os se på den næste. Der er 5 poser i alt. Hvad med den? Det er en dæmpbar også. Jeg tror, dæmpbar, de er jo ret interessante. En trådfri. Vi skal lige se for hver gang, hvor mange jeg får. En dæmper. Dæmper. Dem her, som jeg ikke lige ved, hvad er. Der er ikke plads til nogen logoer på. Men den her dæmper. De her er faktisk ret gode. Det er sådan en anden sag. Dæmper. Trådfri. Så indtil videre, så har den jo betalt sig selv hjem med 2 her. Det kan være, jeg skal over IKEA lige igen og se, om der er kommet flere nye poser. Om der så at sige er blevet fyldt op. Hold da kæft, det kører det her. Og det er vist en dum, den her. Kan jeg vide, hvad det der betyder? Det der lille tegn, der er der. Det kan så være, det betyder, at den er i stykker. Men det betyder faktisk ikke så meget for dem der, de trådfri, fordi jeg skal bare bruge chippen, der er der i. Det skulle være underligt, at de havde så mange, der var gået i stykker, men det ved jeg ikke. Så kan man gå hen og få dem byttet. Nej. Nå, så er vi op på 5 der. Så det var også en fin høst der. Så indtil videre har der været 5 i hver eneste pose. Det er sgu da ret godt klaret. Lad os se den næste. Den har jo sådan en stor pære her. Men den er godt nok noget sort indeni, så jeg ved ikke lige helt, om den er god eller ej. Men den er i hvert fald en sjovere. Den har der så faktisk printet en masse ting på her. Men den er ikke dæmpbar, kan vi se her. Er det til at se? Det er sgu nok tæt på umuligt at se på kameraet. Men der er et logo for, at den ikke er dæmpbar. Men der er ikke nogen ting at sige på de andre her, eller hvad? Nej, der kan jeg altså ikke se noget. Så lad os se, vi har lige et par spotche. En dæmper til. Det ser ud til, at vi er ved at være kørende med de der. Og det her, det er sådan dum. Yes, det er en dum. En af dem der med glas ovenpå. Meget interessant. Men ikke dæmper. Og en trådfri, så det var vores første trådfri i denne ombæring. En dæmper, og en dæmper, og dæmper, og en dum, tror jeg. Ja, det er en dum, og en dæmper, meget interessant også. Og en dum. Og en dum. Nej, eller hvad? Var der noget logo der? Jo, det var sgu en trådfri. Der var lige ved at ryge en dum ud. Vi skal lige dobbelt tjekke. Fordi de ser sgu så ens ud. Det der var en dæmper. Skal jeg dobbelt tjekke de dumme, at der ikke ryger noget baby ud med vandet, så at sige. Der var en dæmper. En ikke til at vide, eller hvad? Nej, den er ikke dæmper. Så jeg har en mistanke om, at der er ingen af dem, der er dem der er helt glasset. Og dæmper. Okay, så der var faktisk ikke så meget i her. Men vi kan se, den her, den ligner så meget nogle af de andre. Men
Det kan godt være ret svært at se forskel på dem, men den her, altså en trådfri, og det her, det er bare en, der er dum. Men jeg vil dobbelt tjekke dem til lige til sidst. Så der var altså kun to i den her, men posen kunne stadigvæk betale sig hjem, så at sige. Faktisk bare der en i, så har posen betalt sig hjem. Så har vi en til her. Ja, den sidste pose. Så lad os prøve at se, hvad vi har her. Det var 19. Første gevinst. Trådfri. En dæmper. Trådfri igen. Vi er allerede godt kørende. Se på folk deroppe. Det er så sjovt at se sådan helt så mange. Der er logoet kæmpestort på den her model her. Og de her, de har aldrig noget, men interessant godt nok at have de her helt små pærer. Og dem her, det er også interessant, måske jeg kan få nogle af de gode, gamle modeller. Okay, det her, det er faktisk en farve. Det kan jeg lige se, fordi det er en 600. Så det, ja, men det er fra den generation, der var noget lort, så det, den kan blive til en fin kontakt. Og den her, det er også noget skrammel. I hvert fald, hvis du gerne vil have dæmpning, en trådfri. Hold da kæft, vi er allerede på 5 for den her pose her. Og det er noget skod. Den der ved jeg er skod. Det er en dæmper. Og så har vi den her i en lidt pænere udgave end den forrige. Eller nej, det er faktisk ikke samme model. Men den er ikke dæmper. Så ikke så fed. Når det kommer til stykket. Og en af dem her, jeg ikke ved, hvad er for noget. Men jeg vil gætte på, når de andre ikke er dæmpbare, så er de her det nok heller ikke. Og så den sidste slutter vi af på 19, ja. Men altså, i 4 poserne fik vi 5. Og i en af poserne fik vi 2. Så for mine 125 kroner, så har jeg fået 22 styk. Dyb. Så det er cirka en 5 per styk. Det er jo temmelig godt gået. Må man sige. Skal vi lige, jeg kan også lige så få væltet ud over det hele her. Men, og temmelig mange også af dem her. Jeg håber, jeg har 7 ens. Det må jeg lige tælle op på bagefter. 7 ens, fordi jeg dæmper, sådan så jeg kan bruge det i min opgang. Jamen, tak for den her, hvad kalder man det, når man åbner lootboxe. Men i hvert fald den her omgang at kigge på IKEA-pærer. Mange forskellige, de har haft igennem tiderne her. Det er faktisk sådan lidt en slags historie. IKEA har haft rigtig mange forskellige pærer. Men her er i hvert fald nogle stykker, som jeg kan høste elektronikken fra. Jeg kan også bruge dem. Specielt, der er nok nogle af dem, som er sjældne. Der er nemlig en bestemt udgave, som er meget interessant. Når den her, den kender jeg faktisk ikke engang. Det er en på... Jeg skal lige sætte lidt zoom her. Kan den så fokusere? Sådan der. Jeg har ikke lige set dem før på 155 lumens. Men der er nogle af dem, der den jeg specifikt leder efter. Det er en på 980. Det er nogle af de første, der de lavede, som er rigtig hurtige til at tænde. Den her, det er også... Ja. Så, men... Så hvis jeg støder på sådan en, så vil jeg ikke smadre den, så vil jeg gemme den, fordi at de er ret gode. Men det ser godt nok ikke lige ud til, at der er nogen. Nej. Jeg kan sådan cirka huske, hvor store de er. Det. Og det ser vist ud til, at der ikke var nogen, desværre dem. Sidste mulighed. Nej, det er heller ikke den. Nå, tak fordi du gad at kigge med. Hej, hej.